Jakob Østergaard, forsvarsspiller, streg. Nørd. Jeg har studeret fysik, og nu arbejder jeg faktisk som fysiklærer på Dabbelund Efterskole. Altså, jeg kan jo godt lide bøger om fantasy og science fiction. Samme film, selvfølgelig. En af vores målmænd, han sagde det meget godt. Han synes, det var hyldende morsomt, at en 32-årig mand, han har taget sin mor med til awardshow. Fun fact. Mega nice.